Forestillingen Vi maler byen rød er netop færdiggjort, og vi er stadig opløftet af den dejlige musik og den positive stemning, vi har kunnet opleve hele den her eftermiddag på en lørdag. Og lige nu sidder vi stadig i salen, hvor det netop har fundet sted. Og ved siden af mig sidder Rasmus Mansak, som er manden bag, i hvert fald har skrevet det her. Rasmus, stor fornøjelse at møde dig. Ja, i lige måde. Rigtig hyggeligt. Ja. Og nu sidder vi jo lige her i stolene og skal snakke lidt om, hvad det er for en historie. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige introducerer dig selv til vores lyttere. Jamen, jeg hedder Rasmus Mansak, og jeg har skrevet den her forestilling første gang i 2010, hvor Musicalteater opførte den herude på Folketeatrets store turnéscene i København. Og det var en stor succes. Det satte rekord dengang som vores bedst scene forestilling, og så netop som optakt til, at vi skal være vært i år. Så tænkte vi, nu skal vi altså genopsætte den, og så altså, det har slået alle rekorder, vi har haft siden også i år. Vi har kun haft udsolgte forestillinger indtil videre, så det er jo super fedt. Ja, det må man jo sige. Det er jo virkelig en succes ud over alle grænser. Men Rasmus, lige for at stille tiden så tilbage til 2010, hvordan fik du ideen til at lave det her så? Jamen altså, jeg tror lidt, altså, det er jo et par år siden, så mange år er det heller ikke, men tror lidt, det var sådan efter, at altså, Mamma Mia og lignende forestillinger var blevet så store hits, så er det sådan, at jeg tænkte sådan, jamen, folk, der går i teater tit, jeg kender det jo selv, så går man ind og ser en musical, og så sidder man og tænker, om det er en meget god sang, og, to-tre af numrene fænger måske, men så stort som Mamma Mia og de andre er blevet, så er det sådan, jamen, hvorfor laver man ikke flere musicals med musik, som folk kender? Fordi det er jo det, som, hvis du kommer ind og ser noget, og kan rocke med at synge med på de sange, der rent faktisk er, så tænker jeg, det må der være noget, og det har så vist sig at være ganske stort. Det har i hvert fald været opført rundt i hele landet siden, og nu er det jo så anden gang, vi selv sætter den op. Det er jo fantastisk, altså. Det er jo virkelig dejligt. Men Rasmus, hvordan tog du så udgangspunkt i at få alle de her numre med? Der er jo bare som sådan, jeg kender meget også til Melody Grand Prix, jeg elsker de her numre, og så hører dem live her i salen. Ja. Men hvordan udvalgte du det, der skulle være med? Jamen, altså, det var jo lidt, altså normalt, når man skriver en musical, så er det sådan, at vi finder på en historie, og så skriver vi sang ud for det. Her var det sådan, at hvis vi nu tager de 25 største, og sådan ligesom, og så skriver en historie udenom dem, altså det er jo sådan lidt den forkerte måde, egentlig, at gøre det på, men så skal man jo finde på noget, hvor det hele kan passe ind. Ja. Og nogle af numrene, som man rigtig gerne vil have med, sidder man bare, hvordan i alverden skal jeg lave en eller anden situation, hvor det sådan, men det lykkedes til sidst, og vi har fået flettet 25 ind, og det er 25 af de allerstørste, så det var også mest bare for rettighederne til dem, og det lykkedes også til sidst, og det er jo bare noget, man betaler sig for, så at sige. Mm. Så det lykkedes til sidst. Og det var også sådan med handlingen, kan man sige, for eksempel sådan en som, hvor man, der var en af de ting, jeg lige tænkte, ej, hvor passer det bare godt, hvor man så hende, der spillede Lesia, hvor der blev snakket om det her lidt med det lesbiske forhold, og så kom en hemmelighed lige efter, ikke? Jo, det er jo sådan noget, hvor man sådan netop, nå, men det, der skal være et eller andet, der er hemmeligt, og så passede den ind der, og så er der jo selvfølgelig mange festlige sange også, og der skal jo være en masse fester, og så kunne man også uden afsløre for meget give et lille twist på, hvad skibet skal sejle i nat også kan handle om, og så mange af dem kunne man lige få drejet, og kloden drejer også, når der er nogle piger, der til en fest, der bliver meget påvirket, så begynder kloden at dreje, og så der er en masse med, om man kunne lege lidt med selve handlingen i sangene. Ja, ja. Men da du så ligesom, hvor længe tog du dig at lave alt det her, som vi har set i dag? Jamen altså, det var en længere tankeproces. Det var nærmest det, der tog længst tid at sidde og finde ud af, hvordan skal de her sange passe ind, og da det så endelig lykkedes, så jeg arbejder ofte sådan med, at selve skriveprocessen går faktisk rimelig hurtigt for mig. Det er mere til retning, at jeg lader den køre i månedsvis ind i hovedet, hvordan skal det hele gå op. Og så når jeg har planlagt det hele, så kører det selve nedskrivningen af sig selv. Men det tog da nogle måneder at lige få det hele til at passe i hovedet, før jeg sådan lige fik skrevet det ned, så at sige. og så spiller du også selv med, Rasmus, i forestillingen? Ja, altså det har jeg gjort begge gange, men to forskellige roller, så det er fantastisk, at vi lige har
prøvet sådan at bytte lidt rundt. Der er nogle enkelte, som var med første gang, som også er med igen. Mm. Så, men det er noget helt andet. En ting er, så snart man har skrevet det, og når man, jeg har ikke selv instrueret det, nej, så lægger man ligesom her, giver det til en instruktør, og så bliver ens funktion så efterfølgende, sådan, for mit vedkommende i hvert fald, nu står jeg på scenen, ja, så er det ude af mine hænder. Så det er rart at kunne give slip på den måde, og så fokusere på noget andet. Ellers havde jeg nok siddet sådan lidt, hvorfor gør instruktøren sådan og sådan. Men instruktøren har været fantastisk den her gang. Så og har virkelig fået skabt en visuelt meget flot forestilling. Mm. Vi har en masse overraskelser på scenen i hvert fald. skal vi lige sige også, Rasmus, hvem spiller du i den her omgang? Jamen, den her gang spiller jeg en ung dreng i en gymnasiedreng, der hedder Anders, som er fanget i et meget besværligt forhold med en pige, der hedder Susanne, hvor han ikke helt kan komme ud af, selv når han ligesom prøver at fortælle hende, det er slut. Ja. Så det er jo noget, som hun kan grine lidt af og tænke lidt fjollehoved, og så hiver hun ham med hjem igen, fordi han kan bare ikke slippe ud af det. Ej. Så det er lidt en proces, de skal igennem de to, før det måske endelig lykkes ham at få lavet et oprør mod hende. Og hvem spillede du så i den første udgave af den her forestilling? Der spillede jeg en dreng, der hedder Søren, som er en meget stille dreng, som har et lidt... et lille crush på en Viva-klasse, som sjovt nok så hedder Kirsten. Og han kan ikke rigtig få sagt det til hende. Og Kirsten, hun har også nogle hemmeligheder, som lidt gør det besværligt for folk at tilnærme sig hende. Men det kan jo være, at de til sidst rent faktisk måske lidt mødes. Det ved man jo aldrig. Ej, det må man jo komme ind og se forestillingen for. Men jeg kan da godt høre, så har du prøvet lidt forskellige ting her i forestillingen. Men lige afslutningsvis, Rasmus, hvordan er det gået indtil nu sådan med tilgang af publikum og sådan noget herude? Jamen altså, vi er netop afsluttet i dag vores tredje forestilling, og vi har en fjerde her om en time, og indtil videre har vi kun udsolgte forestillinger, så vi spiller stadig frem til den 3. maj, så der er en del af forestillingen, man stadig kan få billet til, men dem, vi har spillet indtil videre, de har været helt udsolgte, fordi åbenbart folk har skulle skynde sig ind og være blandt de første, men hvis man skynder sig, så er der stadig en lille håndfuld tilbage til nogle af dagene. Og man skal være lidt hurtig, i hvert fald, ikke? Ja, det tror jeg, fordi vi om en uge er det slut, og så det er om at skynde sig på billetlugen og få skaffet sig en billet, hvis man vil nå det. Ja, men det er jo også bare en god opfordring at give videre, Rasmus. Jeg må bare lige høre dig til sidst. Hvad så, når du er færdig med det her? Har du så andre spændende ting i støbeskeen? Jamen, jeg skal til at skrive. Altså, nu har jeg skrevet i alt fire forestillinger her til Musical Teatret, og jeg skal i gang med at skrive noget nyt, som måske er til samme teater, eller måske til nogle andre. Lige nu skal det her først på plads, før at jeg skal til at skrive nogle kontrakter under forhåbentlig. Så efter næste uge, så er det i gang med det næste. Så er det i gang med det næste. Ja. Jamen Rasmus, jeg kan høre, at du brænder for det, og det har været rigtig dejligt både at snakke med dig og opleve forestillingen. Og jeg ønsker dig held og lykke. I har jo en masse forestillinger nu foran jer her i den kommende uge. Tusind tak for snakken, Rasmus. Jamen selv tak.